godmorgen, smukke. Tillader man, at hæren træder indenfor? Jamen, herr Rittmester, fruen Corinne er ikke visibel for øjeblikket. For mig er det umuligt. Jeg har drømt om dette øjeblik, hvor vi to endelig var alene. Så alene, som kun to mennesker kan være, der er helt alene. Jeg tilbeder det. Hør til mig. Jeg elsker dem. Jeg elsker også dem, kæreste, men... Men hvad? Sig det. Er der en anden? Ja, der er en anden, som jeg ikke tager svigte. Jeg frygter ham. Han er rå og brutal. Lad mig få fat i ham. Jeg skal rive ham i tusinde stykker og sprede ham over gader og torve. Nå, så det vil han. Alfred, er det fra forstanden? Ja, men kæreste herre underofficer. Hvad? Herre korporal. Herre soldater fuld med. Herre admiral. Jeg er slet ikke den, som de tror, jeg er. Hvem de end er, så vil de uigenkaldeligt høre op med at være det i løbet af 5 sekunder. Begynd bare at tælle. Med fornøjelse. 1, 2, 3. De kan ikke nænde. De kan ikke nænde. Vil de perforeres eller forsvinde som lyn og torden? Med perforeres mener de... Netop. Tak, så napper jeg lyn og torden. Værsgo. Næste gang jeg ser den vandskabte klatkage til ansigt, de render rundt med, så er det døden! Selvfølgelig. Fjols,